Jeg har altså ikke gjort det, råbte Grace efter hende. Jeg har ikke taget hendes dumme taske. Ja, den er skide grim. Pludselig fik Mora øje på endnu et sæt spor i sneen, og hun standsede op i skovbrynet og stirrede på aftrykkene. De var ikke blevet afsat af en ulv. Da det gik op for hende, hvad det var, hun så, fik en kuldegysning hårene i hendes nakke til at rejse sig. Snesko. Ja, hvad i alverden skulle jeg bruge hendes taske til, sagde Grace, der stadig stod henne ved bulldozeren. Du tror da på mig, ikke? Ja, du behandler mig da i det mindste, som om jeg var voksen. Mora spejtede ind mellem træerne i et forsøg på at skelne, hvad der lurede sig inde bag fyrestammerne. Men træerne stod alt for tæt, og hun kunne ikke se andet end nedhængende grene og sammengroet buskads. Et forhæng, der var så tykt, at talløse øjne kunne betragte hende i selv samme øjeblik, uden at hun kunne mærke det. Elaine spiller sød og er bekymret for mig, men det er kun, når far er i nærheden, sagde Grace. Hun er til at brække sig over. Langsomt bakkede Mora væk fra skoven. Hvert skridt lød foruroligende højt og kluntet. Hendes støvler gik knirkende igennem den tilisede sne, og tørre kviste knækkede under hendes såler. Og bag hende blev Grace ved med at jamre. Hun er kun rar ved mig på grund af ham. Kvinder er altid søde ved mig til at begynde med, men så kan de slet ikke vente med at slippe af med mig. Lad os gå tilbage til huset, Grace, sagde Mora stille. Det er bare et show, og far er alt for blind til at se det. Grace tav, da hun pludselig fik øje på udtrykket i Moras ansigt. Hvad sker der? Ikke noget. Mora tog pigen sammen. Det er ved at blive koldt. Lad os gå indenfor. Er du sur på mig, eller hvad? Nej, Grace, det er jeg ikke. Men hvorfor klemmer du mig så hårdt om armen? Mora gav øjeblikkeligt slip på pigens arm. Nej, jeg synes bare, vi skal gå ind, før det bliver mørkt. Ja, inden ulvene kommer tilbage. Jamen, du sagde jo lige, at ulve ikke angriber mennesker.